Er du klar, Karen? 100. Så er de tilbage. Og Det, du synes er sjovt, at han var barberet over hele kroppen. Jeg synes ikke, det er sjovt. Nu på tv. Jamen, det er også Du rigtigt. kigger derhen, så tror jeg, du er ved at gå. I kanonform. Vi begynder også at råbe hinanden. Ja, hvad fanden er det for noget? Velkommen til Huxi og Karen på Ekstrabladet. Det må være det. Karen, en sidste ting, vi skal nå i dag, det er endnu en varm kartoffel. Det har været noget af en uge. Er jo skinkerne sunshine. I dag, fredag, der er den lidt spøjse, så vil jeg ikke sige mere om det, foretagende Hizb ut-Tahrir. Ja. De holder møde. Det der er alvorligt. Jeg vil så gerne have noget let. Det ved jeg godt, men det kan vi er nødt til at tage den her også. Nå, vi skal også være lidt glade, Huxi. Jamen, så må prøve. Det har været forår i dag. Jeg ved ikke, hvordan vi skal vende den til noget. Nej. Til noget. Jo, jeg har en idé. Den vil jeg præsentere for dig til sidst. Hizb ut-Tahrir, de holder møde i det Kongelige Bibliotek i København. Og det er meget vanetro, når det drejer sig om Hizb ut-Tahrir. Et helt fjollet møde, som er kønsopdelt, og de siger nogle helt blæste ting om, man skal væbnet kamp mod de danske tropper i Afghanistan. Og ikke engang under diverse på dagsordenen er der et forslag, som giver mening. Nej. Intet på den dagsorden. Der er jeg enig med dig. Godt. Men jeg synes jo stadigvæk, at det... Prøv at høre, altså... Lad dem da mødes dernede. Så længe vi ikke kan sige, de er en ulovlig organisation, eller de gør noget ulovligt, så er vi jo nødt til... De gør det. Karen, De møder jo heller ikke aflyst. Er det rigtigt? Det mener jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke, det er. Nej, det bliver der. Mødet bliver der. Nej, nej, det er ikke aflyst. Nej. Nej, det siger. Nej, nu bliver jeg sgu helt... Jeg troede lige, du havde hørt noget, jeg ikke havde hørt. Nej, det bliver holdt. Nå, men der er bare mange, der har sagt, at de ikke skulle have lov. At de ikke skulle have lov. Det er godt. Men der er det jo fordi, der prøver du så for det her til at hænge sammen med Kurt Vestergaards tegning. Nej, overhovedet ikke. Nå, okay, det er for sig. Troede, jeg har bare et par forslag til, hvad man kunne gøre til det møde. Okay, hvad for jeg synes gerne, de må. Men jeg synes bare, at når man nu er på det Kongelige Bibliotek, så synes jeg for eksempel, at man kunne lige strø om sig med bøger. Det må de vel gerne. Nej, det må de da ikke. Bibliotekarerne lægge en masse bøger frem. De kunne for eksempel lægge nogle af dine bøger frem. Din og Mette Fugls bog. Med masser af bøger med stærke kvinder og noget Lise Nørgaard-bøger, Hedvig Holst. Har du hørt, at Lise Nørgaard har brækket... Ja, det har det. Det er meget trist. Din veninde. Ja. Nå, men hvad skal det betyde, at vi lægger alle de bøger frem? Så kan der komme nogle... så kan de ligesom læse lidt dem, hvis der er nogle damer, der sidder og keder sig. De må jo ikke sige noget. Nå, det var en venlighed over for damerne. Ja, så kan de lige sidde. Nå, spændende. De vil have godt at læse din bog. Hvad siger du til det forslag? Jeg synes, det ville være synd for dem. Det vil da ikke være synd for dem. Jeg synes, jeg læser alt det bøvl, jeg har skrevet. Nå, jamen så skid med din bog. Hvorfor må de ikke være, de er der med til mødet? Jamen, de må gerne være med, men de skal jo sidde over den ene side, og kvinder må jo ikke tale i større forsamlinger. Og de har tørklæder på. Altså, hvad de skal der, det ved jeg ikke. Har de... Det er der muligvis nogen af dem, der har. Altså, niqab eller burka. Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Man kan jo ikke rigtig finde nogen i burka. Det kan være, der er et par stykker i niqab. Hvad var det, da Nasser Carter sagde, at der var folk, der gik i burka, så satte man en undersøgelse i gang, så fandt man 2? Ja, eller man havde hørt om 2. Der var ikke, det væltede ikke ind med damer. Jamen, nu bliver jeg kvalt i min øresnegl. Det skal du ikke blive. Nej, det ville være en kedelig afslutning på et dejligt liv. Jeg har et forslag mere. Ja. Til Hizb ut-Tahrir så. Og her, så kan vi slutte på en glad note, fordi jeg tror, Karen, og det har jeg sagt til dig mange gange, og jeg ved, du er enig. Hvis man skal prøve at bekæmpe sådan noget, og det synes jeg i øvrigt, man skal, men man er jo nødt til at gøre det med lovlige midler. Og man kan ikke begynde at lovgive mod enkelte ting. Nej. Man kan ikke bare sige, at Hizb ut-Tahrir forbudt. Man er nødt til at sige, vi har jo et lovsæt, hvor det burde være dækket ind, at hvis de laver noget dumt. Du nærmer dig mere at være professor i jura her i det her program. Jamen, det er... Prøv at høre nu... Hvad er lovsæt? Hvad er et lovsæt? Det er jo et sæt af love. Altså, så man kan jo kun med i lommen. Du elsker det der med at være så klog. Yes. Hvad så? Hvad skal de love være? Nu skal du... Jamen, det er jo ikke lovende. Så langt er jeg ikke i mit jurastudie endnu. Men det jeg bare vil sige er, hvis man ligesom skulle... Jeg synes jo ikke, der er noget galt i, at man så driver lidt gæk med dem dernede, når de skal derned i morgen. Så hvis jeg må foreslå... Hør nu lige her. Så kommer man derned. Vi kan ikke stoppe dem for at holde møde derinde. Så kan man jo invitere alle mulige andre, der også er helt blæst og Nej. Nazi-Johnny og Faderhus og alle dem der. Det du siger, Stop. Du er ikke færdig med at høre min idé. Så er de alle sammen dernede, og det er alle sammen nogen, der er kuk, ikke? Faderhuset, nazisterne, Hizb ut-Tahrir. Ind med dem alle sammen. Så sidder de i hver deres mødelokale, sætter vi et stort skilt op udenfor, og så står der,
I dag mellem 12 og 16, tossekonference. Så skal vi alle sammen lige gå ude for at knække. Den sætter jeg ikke mit navn under den Jamen, lov. det behøver du heller ikke. Det er jo det kongelige bibliotek, der skal. Gør de ikke. Og mig måske. Hvem er direktør for det kongelige bibliotek? Han hedder Erland. Kolding. Ja, det er rigtigt. Ham ringer vi lige til at Det er spørge. godt, at vi til sammen kan huske, hvad han hedder. Nå. Jeg sagde bare, Erland taler jo for. Ja, og Kolding gør også. Upsi. Nå, lad dem nu for guds skyld have deres møder i fred. Bare vi snart kunne få noget varme, så vi ikke gik rundt og var syge hele tiden. Jeg er syg hele tiden. Hvor er jeg glad for, at vi i dag slutter med, at jeg prøver at bringe noget ytringsfrihed og forsamlingsret til torvs, hispoterier, og så ender vi med, at du gerne vil snakke om vejret. Er det ikke lykkeligt? Jo, det er det. Og der Så har vi- også været nogle gode solskinsdage her torsdag og fredag. Upsi. Så med det, tror jeg, vi vil sige tak for alt i denne uge. Elle og børnene. Ja, og vi krydser fingre for en dejlig uge i næste uge, og masser af sol. Kan vi sige det? Og glæde og hyacinter. Ja, Det er ærgerligt, at vi ikke kan spille noget musik. det må man tænke sig til. Kan du ikke synge lidt? Det bliver der ikke noget af. Kai Holm? Nej, det bliver der ikke noget af. Nej. Jeg synger ikke i dag, Nej. men tak for i dag.